Hej, jeg hedder Michael. Velkommen til Bike Shoppens YouTube-kanal. I dag der skal vi snakke om White Diamond. Jeg vil lige vise jer, hvordan vores lille hemmelighed er med, hvordan vi får vores alu til at blive ren, og sådan vi har problemer med vores motorcykler. Jeg har her et meget slidt dæksel, som ikke har det for godt. Den vil jeg gerne til at skinne lidt igen, så derfor der har jeg mit White Diamond. Meget simpel fremgangsprocedure og hurtigt viser. Vigtigt lige at huske at ryste den, inden I går i gang med at bruge den. Men det tager jeg simpelthen bare lige hit og hælder på. Det har samme effekt som Autosol, blot at det er flydende, og der ligger en voks i den. Der er kommet lidt på dækslet, så starter vi ellers bare ud. Og det man vil se, når sådan at man begynder med at køre her, det er at skidtet, eller at den hurtigt bliver sort. Og så er det ellers bare at begynde med at sidde og puste lige så stille. Og alt efter med hvor godt et resultat man vil have, jamen så er det bare at gentage processen flere gange. Men kør rundt i cirkler, og så kan I se her, at det begynder med at blive lidt mørkt. I får lidt musik til at hygge jer på, mens jeg står og hygger mig her.